Hej Mads. Hej Martin, Det er en ny sæson, og vi skal til i gang. og vi glæder os Helt rigtig, vildt. rigtig meget. Men Mads, for dem, som ikke har været med Bram og Ski før, eller som kender Monte Rosa, kan du ikke fortælle lidt om, hvorfor det er, at det er et fedt område, og hvorfor du synes, det er fedt at tage ned? Altså, Monte Rosa er måske mit yndlingsskiområde ever. Og det er det af forskellige årsager. Et, så er der, det er højt, og der er noget af Europas allerbedste off-piste. Hvis der falder sne, så kan du ikke drømme om, hvor meget off-piste du kan komme til. Udover det, så er det autentisk og ikke sådan overdrevet besøgt, så det er lidt et hemmeligt spot Mm. for dem, der kender til det. Og har man først været der en gang, så kommer man tilbage. Så er der masser af hyggelige små steder, man kan spise og drikke og hygge, og det er alt sammen til at betale. Mm. Italienere, de giver ikke mere end 1,5 euro max for en kop kaffe, Mm. og en god pizza koster 12 euro, Mm. også i 3000 meters højde. Ja, I love it. ja. Så, men Mads, er det et skisportsted for alle? Altså, der er pister i alle sværhedsgrader, men området er ikke det mest optimale til begynder. Nej. Og Alanya-siden i særdeleshed er slet ikke til begynder. Men man kan komme rundt, og jeg har haft begynder med dernede, men der er langt fra Valåsen til Monte Rosa. Ja, præcis. Men der er også langt af andre grunde, fordi det er også langt federe. Ja. Er du svimmel? Super.